så rejser vi kraft ned med tagen. 3 måneder. Ses. Og velkommen til min vlog og min. Men vi vil egentlig bare lige sige hej alle sammen og velkommen til den her rejseserie. Og vi skal til Asien her nu i 3 måneder. 3 måneder, guys. Vi vil egentlig bare lige sige hej og velkommen til den her vlog. Og så ses vi bare, når vi skal mod Asien. Jo! Jeg har en gaffel i bilen. Jeg er sulten også. Ja, det er fandme også. Jeg håber, der er frokost, når vi kommer. Hvad sagde du? Du er så sød dig. Det sagde du ikke. Sagde jeg, man. Du er sød lort. I waited my whole life, waited a lifetime for something to feel right. I found it in your eyes, burning like starlight, making me realize what we had is only here and now. Don't look back, too late to turn around, 'cause what we are holding's gone in a moment and we can't control it. Oh, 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 'cause if the stars and planets burn up, we know. Okay, hvor kommer vores kufferter, begge to, og er alt okay med dem? Kufferter og alt er okay med dem. Udover det, der allerede var i stykker på. Moments later. Vi får ikke vores bagage. Det er i Bangkok. I morgen. Eller om ugen. Vi når lige at sige til hinanden, at vi får vores bagage lige om lidt. Vi har så lige fået at vide, at vores bagage er stadig i Bangkok. Vi skal bare videre i jogging og kakobokser. Du har da fået så nogle tøfler, nogle shorts. Vi har også købt en tanktop, og nu har vi lige fundet flere shorts og en badedreng til mig, en kjole. Sådan er det, når man mister sin bagage. Vi har ventet 4 timer på, at solen skulle stoppe, fordi vi ikke kunne sove. Hvad tid vågnede I? Klokken 2? Ja, 1:30, tror jeg. Så det er klasse. Man bliver glad af at se den her solopgang. Ja, det gør man. Vi er ankommet til Koh Samui, efter at i går brugte 18 timer på at rejse fra Danmark. Og det var noget af en tur. Grunden til, at vi måske også står i det her tøj, som vi faktisk også rejste i, er fordi vores bagage selvfølgelig ikke kom med. Men vi håber at krydse fingre for, at den kommer med i dag. Hvis min stemme lyder lidt underligt, så er det fordi, at jeg ligger sådan lidt halssyg. Jeg er typerne, som der bliver ramt af jetlag. Klokken er 7:10, og vi har været vågen allerede i, hvad der ligner, en halv dag. Det her, det er egentlig bare lige en præsentation til den her vlog. Der kommer mange flere slags her på kanalen, så husk lige at like og subscribe. Det bliver vi fucking glade for. Vi skal nemlig være afsted 3 måneder. Thailand. Vietnam. Bali. Philly. Men nok snak, guys. Det er fucking godt vejr. Og Kurt, han skal i vandet. Han har badebukser på, fordi det fik vi købt i går. Så let's get to it. Skal jeg i vandet? Ja. Hvad siger vi til det? Er du klar? Jeg er klar. Yeah, I gotta keep dreaming. Gotta keep going. Yeah, gotta keep pushing. Gotta keep breathing. Family knows that we are set for life. Yeah, ain't nothing that's gonna take over. Shit, nobody gonna take it, but I grab it. I'm a habit. I've been cutting my hair. Jeg fik bare en kæmpe sten direkte ind på benet. Så jeg blev helt blå, ja. Men var det ellers dejligt? Ja, det var det. Kom indenfor. Første stop. Har I set min nye badedragt? Jeg fik anskaffet mig i går. I anledning af, at jeg ikke har noget at tage på. Vi har altan med den bedste havudsigt. Tada! Det kan det noget. Altså, vi kan høre vandet her. Men ellers, ja, vi har jo lige været nede og bade, som I så. Vi er her 4 dage, ja, og så skal vi videre. Vi har egentlig bare prioriteret, at vi skulle have et køleskab og en seng og et bad og toilet. Og så fik vi intet seng i går. Det, som vi har fået med, det er vores håndbagage her. Man kan sige, det er faktisk kun mig, der har håndbagage, fordi Gud prioriterede hans håndbagage for at være alt hans udstyr. Så han har taget Jylle 0 natter niks med. Og nu skal vi ud og spise morgenmad, og I kommer med. Så har jeg fået en, hvad hedder det, coconut milkshake. Og ikke noget. Så kommer din kaffe også. Og se nu, når jeg jo ikke har min sødmiddel. Ej, den er god. Thank you. Ej, den er god. Ja. Tænk, jeg kan lide den. Mm. Og smag. Smager også den her. Ja. Læg mærke til min helt røde næse. Ja, smag iskaffe. Jeg får status på bagage. Klokken, den er nu kvart over 9. Og vores bagage skulle gerne komme kl. 12. Det er fucking nice. Det er bare klasse. Tror du på, at den kommer?
Ja. Vores bagage er kommet. Og de har fået nogle tæsk. Den er der røget helt af nu. Ej, men det er fucking vigtigt. Det er så nice. Det er fandme dejligt. Finde en scooter i dag. Så det er et af vores projekter. Og et andet projekt, det var også, at vi skulle finde et gym, men det fandt vi allerede i går aftes. Og så har vi egentlig tænkt, vi ville derhen i dag, men vi har jo ikke fået vores kuffer der endnu. Og ikke noget tøj at træne i, så det venter vi nok med. Men vi skal nok tage jer med og vise jer, hvordan det ser ud og det hele. Men ellers, det er jo første dag, og vi er lidt bagud med arbejde. Så i dag, ud over det, jeg lige fortalte, så er en masse timer også afsat til work. På mit vedkommende skal jeg følge op på min ladies, og Kurt har en masse redigering, han skal have lavet og fikset. Så vi ses bare derhjemme! Så jeg vandt. Kurt er i fuld gang, hvor han slap ligesom i går. Men i dag, der er der ingen brændende fornemmelse, kan jeg forstå på det hele. Nej, jeg har været med ikke. Så har Kurt fået sin ekstra stærke panering, og han er sgu svært ved at komme igennem. Den er stærk. Tænkt, hvad så er din blegefede dansker? Skal du have noget stærk mad? Vi plejer også at grine om andre steder. Altså, når jeg får det, så er det været stærk. Men ikke så stærk. Ja. Det er ikke den bedste, vel? Det er ikke den bedste. Den er... Så stærkheden, der er den minus 10. Høj, ja. I dag, der havde han sagt stærk, men ikke tegst stærk, som han havde sagt i går. Det er det. Man men kan aldrig regne med stærk, det. Men deres stærk, det er bare... Jeg skulle have sagt tegst stærk her. Ja. Se min lækre mad. Det smager ikke så meget, som jeg troede faktisk, men... Altså, risene gør. Men ikke det der chicken basil fried. Kurt har det lange ben foran det andet, fordi han skal skide efter det, vi har spist. Jeg håber, der ikke er mere toiletpapir. Gud, jeg kan ikke finde nøglerne nu. Og han skal stadig skide. Skider du? Ja. Er det dejligt? Ja. Halløj. Det her, det var alt fra den her vlog. Vlog, som det også kaldes. Vi ses i næste afsnit. Farvel.